Hvad der sker nu, det er, at jeg igen er blevet kaldt på arbejde, fordi mine kollegaer desværre igen er blevet syge. Det er det, der kan ske. Så jeg tænkte, det er kun 3 timer i dag, så jeg tænkte, jeg lige vil gå op lige og tage over for hende. Og så kommer min anden kollega, der skal og tage over for mig. Og så derefter så vil jeg tage til hygge på Café Brandpunktet, hvor jeg skal til noget 90'er musik for lige at varme op til i aften. I aften der skal jeg til Disney / Dyné-koncert, så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og der vil selvfølgelig komme et klip ud over de forskellige ting. Så ja. Jeg tænkte lige, at jeg vil give en update på det madvin, vi har her på Create. Og det prøver vi lige at gøre, mens der ikke kommer nogen mennesker. Og hvis der kommer nogen, så slukker vi lige hurtigt. Jeg vil lige prøve at fortælle lidt om, hvad fanden smager det godt, og hvad er ikke lige det bedste. Okay, vi starter her ved pølserne. Her har vi, hvad har vi? Vi har chili, vi har normal, og så har vi bacon, vi har grill, vi har ost, og så har vi krydder. Og egentlig, så synes jeg, ostepølserne, chilipølserne, de er sgu meget okay. Klart ostepølserne. Jeg er ikke selv så meget til pølser. Så... Men hvis man skal være ærlig, så er ostepølsen helt klart et rigtig godt alternativ valg. Så her i... Hvad hedder det? Det hedder... Restaurant Service. Det bliver små hver dag. Og der synes jeg egentlig stort set alle sammen er gode. Bacon og kylling og karry. De er bedst varme. De er bedst kolde. De er bedst varme. Og de er bedst kolde. Så ved I det. Skinkeost. Klart bedst. Så går vi ned til toaster. Der er lidt sennep i dem med kylling. Så I kan se der. Der er lidt sennep i, som der gør, at dem utrolig gode. Det lyder lidt underligt, men det gør faktisk toasten meget bedre. Så er vi med salat. Og nu bliver jeg ved med at trykke fingre på min rene rode. Den kan jeg egentlig ikke så godt lide. Til vegetar, der er den faktisk helt okay. Så har vi vores nye salater. Det har de lige fået. Jeg har ikke fået så mange af dem, men vores pastasalat kan helt klart foretrækkes. Jeg ved sgu ikke med den her pool beef. Ja, den er ikke med mig. Og så kartoffelsalat. Den er okay. Den kan godt spises. Kyllingespyd sgu ikke så godt. Pølseuren, heller ikke lige mig. Hvis de skal, så skal de varmes. Så går vi herned. De hedder sgu Lunas. Og der kan man sige, jamen, hvad foretrækker folk for det meste? De foretrækker sgu den der med skinke og ost. Og det er fordi, de ikke har prøvet at smage den der. Den smager lort. Den smager mega godt. Kan klart anbefales. Så er vores Rolino, hvor vi har barbecue og kebab. Selvfølgelig er meget, hvad du er til, men personligt så foretrækker jeg helt klart den med kebab. Den ved jeg ikke, den er sgu ikke lige helt så meget mig. Og det er jo egentlig stort set det, at det mad, vi havde en anden dag, der ville vi prøve at tage nogle af de kager, vi har. Men det var egentlig lige lidt om det arbejde, jeg har, og hvilken noget madvin, vi har. Så ja, bare lige en hurtig update. Jeg har nu været på arbejde, der har været mega travlt. Jeg tænkte, der bliver stille og roligt. Jeg vidste godt, det var fredag, så det var måske mest optimistisk tænkt, urealistisk tænkt. Normalt på en vagt, så sætter man det sådan cirka til, jeg kan sælge op 20 gange. På 4 timer, vi kan sælge op 37 gange. I normal vagt er 6,5 timer, så der har bare været fuldt på. Og nu, der skal jeg så, inden jeg skal til Disney / Dyné-koncert i aften, så skal jeg lige over på et sted, der hedder Brandpunktet, som jeg snakker om. Lige at have måske en øl og en kop kaffe. Men ja, så lige nu, der er jeg egentlig over for at samle mine venner, som jeg skal have med over.